få dig, men først vil jeg lige vise nogle hilsner. Jeg tjekker bare lige, at der er hul igennem til lyden. Ja. Så det er der ikke. Kan jeg se, at den spiller musik i køkkenet lige nu. Der er fest derhjemme. Og der er hul igen. Hej Emily, jeg vil egentlig bare sige tusind mange gange tillykke. Der var hun jo. Hej Emily, jeg vil egentlig bare sige tusind mange gange tillykke med din konfirmation. Jeg håber, du får verdens bedste dag med de bedste mennesker omkring dig. Og så vil jeg også bare sige tusind mange gange tak for at følge med i mit liv. Jeg håber, jeg møder dig en dag. Hej hej! Jeg brænder altså ellers med på hele fast, at du er computersim.